Hvad er det sådan en race hedder? Grand Noir. Nå, Grand Noir. Det er den her. Der lige crashet. Jeg er lige glad. Det var ikke noget nyt, var det? Det er helt fantastisk. Kom, vi kører. Vi kører på vej hjem. Det er om sommeren, så man kan ikke se, at det er blevet set, men klokken er der omkring 8, men det er alligevel ikke set. Det er ikke set. Den knirker hele tiden, hans cykel. Jeg sparker lige lidt til den. Kør foran. Det er lige meget, den der lige. Det er sgu da dig, der bremser. Det er svin. Hvad fuck er det, du laver? Du kutter din mig så mange gange, du begynder at knirke, din fuck. Det er ikke mig. Nej, det er jeg. Kør. Kom, kør. Nej, du cykler for os, du skal cykle hurtigere. Vi har kraftedeme, så cykler vi bort, når vi gør det. Nej. Er det ikke rigtig YouTuber? Jeg cykler ikke ind i jeres baghjul. Kør nu. Få stille. Jeg tror, vi er færdige for i dag. Ses. Ses, mander.